Som et kreativt hus er engagerede og passionerede medarbejdere Rosendal Design Groups vigtigste ressource. Det gælder også for vores logistikcenter i Nakskov, som drives i meget tæt samarbejde med Rustfri.dk, som har været leverandør til Rosendal Design Group i næsten 20 år. Logistikcentret omfatter over 17.000 kvadratmeter lager, hvor der modtages op imod 400 containere om året. Indholdet i disse containere kommer fra hele verden, hvor nøje udvalgte leverandører producerer omkring 12 millioner varer, som fordeles på 2600 varenumre. Vi for 20 år siden fandt en fantastisk samarbejdspartner hernede, og så har vi udviklet os sammen. Vi har en billig adgang til jord, og vi har adgang til rigtig god og stabil arbejdskraft. Senest har vi bygget nogle moduler på 2.500 kvadratmeter per gang af rigtige lagerhaller, som gør, vi i dag har 17.000 kvadratmeter her. Kvalitetskontrol er højt prioriteret, og modtagekontrollen udføres ved brug af statistisk baserede stikprøver. Så måler vi nogle af dem, tjekker højderne, tjekker diameteren lige her, tjekker, at skruerne sidder lige hvor de skal, rammen er i orden, der er logo på. Færdigvarelageret indeholder ca. 4 millioner vareenheder fordelt på 1600 varenumre. Året rundt er medarbejderstaben på omkring 30 kvinder og mænd. I højsæsonen fra september til slutningen af december er den samlede bemanding, inklusive tilkaldevikarer, oppe på 50 medarbejdere. Højsæsonen byder på lange arbejdsdage med aktivitet fra 6 morgen til 9 aften, og efter behov også weekendarbejde. Mange af dem, vi har nede i dag, det er jo anden og tredje generation af firmaer. Vi har haft nogen, måske hvor deres oldefar har arbejdet også Rustfri, så har deres far eller deres mor arbejdet herovre, og så har vi ligesom næste generation. Og du har nogle medarbejdere, som er utrolig loyale. De skifter ikke bare sådan fra det ene til det andet, ikke? Efter varerne har passeret modtagekontrol, oplæres de ved blokstabling på kaospallelager og pluklager. Jamen, stregkoder, det skal der jo være på alle vores varer, for at vi kan sende vores varer ud her. Og vi går meget op i at tjekke stregkoder. Plukning af varerne sker ved håndscanner og voicepick, hvilket er med til at minimere antallet af plukkefejl. Rosendal lægger ind en ordre der til os, dem der splitter op i systemet til anbrud, som er de små enkeltstykker, og som collievarer også, hvor collie er hele kasser eller paller i det her tilfælde også. Og det lægger vi så ind som anbrudsordre. Teknologien gør, at alt kører jo online, kører på nettet, så det er kun den fysiske tilstedeværelse af medarbejdere fra Rosendal, som ikke er nede. Det setup vi har i dag, det er, at medarbejderne, som vi bruger, de er ansat og Rustfri, og det er dem, der har ledelsesretten. Vi arbejder stort set, som om det er én virksomhed. Altså, vi tænker ikke over, at vi er to virksomheder, skulle jeg til at sige. Det er så tæt integreret, at medarbejderne hernede snakker jo direkte med Hørsholm. Antallet af plukkede anbrugsvarer kontrolleres, hvorefter de pakkes omhyggeligt med brug af luftpuder for at sikre mod transportskader. Og efter automatisk påsættelse af pakke- og følgesedler, afhentes varer af i højsæsonen op til 10 lastbiler, som sikrer kunderne de daglige leverancer. Alt kører elektronisk. Vi har ikke et stykke papir hernede. Selv vores følgesedler i dag, de bliver leveret elektronisk til transportørerne, og de printer dem ud og bruger dem som køresedler. Årligt behandles og afsendes 90.000 ordre, fordelt på ca. 15.000 paller og 200.000 enkeltpakker og webordre. Jamen det vi oplever hernede, det er, at vi har en utrolig god og stabil arbejdskraft, som er meget committed til det, de laver. Vi taler meget samme sprog. De lever med de værdier, vi har i Rosendal. Det er først og fremmest en gensidig respekt, og vi har tillid til hinanden. Og det gør egentlig, at samarbejdet i dagligdagen det fungerer helt utroligt godt. Vores evne til samarbejde er vores styrke. Vi ved, at alle led i logistikcentret er lige vigtige for vores fælles succes og for at sikre, at vi fortsat kan være en stærk og leveringsdygtig del af Rosendal Design Group. Derfor er det afgørende for os at være en arbejdsplads med højt til loftet og hvor alle medarbejdere er glade for at møde op hver dag og yde en dedikeret indsats for vores kunder.